1, 2, 3! Hej, hej, hej! Kom nu, mand! Mester Kviklebauer. Mester Fyr. Dag. Dag. Resultat? 3-0. 3-0? Til Tåsing? Ja. Kan vi få nogle målscore? Ja, vist den ene. Kirkeby. Glad han får scoret. Og Helmer. Uha. Selvmål? Helmer laver straffe. Helmer laver straffe? Og de brænder. Okay. Resultat? Emil Tutti Vest, han laver 2,5 mål. Stærkt kaldt. Ja. Jeg tror, at Malte Friis laver 5. 5? Høj! 5 basser. Han ser skarp ud i dag. Ja. Og det hører Mikkel. Luftig William. Finish him. Fatality. Elmer. Næste gang, ikke? Godt nok her, drenge. Det er for let! Lav, tag returen. Stærk, Tåsinge. Venstre. Kom, Tutti! Tutti! Det er godt pres! Tutti, use your pace! Oj, mand! Altså, jeg kalder den lige. Helmer har haft alle vores nærgående forsøg indtil videre. Det er Peter. Skyd nu bare. Spark nu igennem din fucking tøs. Fordi er der. Bum. Torbensen. Debut. Debut, mand. Debut. Debut er lige med penge i bødekassen. Det er jeg glad for. Malte på banen. Malte på banen. Malte på banen. Malte. Malte på banen. Meget bæret. Malte på banen. Malte på banen.
Godt, Troels! Kom op! Op! Afsted, Troels! Høj, Troels. Godt, Michael! Udfordrer, Klaus! Udenom! Mimi sidder der stadig. Men jamen! Kør, Jacob, kør! Ej, hvor den store, mand. Den er stor. Bound. Godt, Michael! Godt målmandsspil. Godt, Michael! Dommeren står og kigger på damer. Se, han står lige og kigger på damerne. Schwupps, dommer. For satan. Hej, Rosen. Dag. Ja, okay. Damer. Der er rigtig mange damer her i dag. Peter, bare på bæltpladsen. Messi. Kom, Peter. Pres. Lad den ikke bag. Yes. Hey, igen med den både dog. My nigga. My nigga, my motherfucking nigga. My nigga. Yeah. Øj, en redning, mand! Sådan, Michael! Det gjorde jeg. Kæft, en redning, mand. Kom nu, Michael! Kom så, Michael. Ja! Nej! Var det fucking heldigt, mand! Hvad laver vi? Kom nu, Michael. Kom så, Michael. Ja! Nej. Var det fucking heldigt, man! Hvad laver vi? Så sæt nu foran. God bold! Kom. Nej! Okay, Korsingen! Det er godt. Tutti. For helvede, det er sådan nogle tøseafslutninger hele tiden jo. Godt, Troels! Det er rigtigt. Godt, Malte! Det blev meget mere livligt efter han er kommet ind. Modsat! Der blev du fjernet, Troels. Fald, Roser, fald! Bliv ved med at fald, Roser, fald!
Satøjs. Meningsløst. Uretfærdigt. Det var fuld over fremad, og så er det den vej. Det er godt, Mads. Så er vi da frisparket! Offside! Kommer nedfra! Han er kæmpe offside! Shots fired! Shots fired! It's the one and only Eagle Double G. Hvad med dig, mand? Hvad så, dommer? Han står med det ene ben på halvdelen, så er det offside. De presser meget højere nu. Slå den nu langt. Slå den nu langt. Slå den! Peter! Det er rigtigt, Peter. Det er godt løb, du får taget. Få vendt spillet. Få nu vendt spillet. Slå den bare! Slå den! Den er ude. Den er ude. Der er ryg, der er ryg. Det er godt lavet, Rosner. Så er det 1-2. Hvorfor får du ikke sådan noget film? Det var fandme... Ja, jeg ved det godt. Nu begynder jeg faktisk igen. Det var faktisk godt spillet, det der bagn. Ja, men det var det. Du lige har tid på bolden. Ja.